Nej. Hej alle sammen. Hvem kan først dø? Episode 5. I dag er det mennesker. Så mennesker er det i dag. Hvem kan først dø af mennesker? Så skal man finde nogle mennesker, så skal man dø af dem. Målet er at miste nogle par venner. Hvad? Hvad er målet? Miste nogle venner. Hvor skal vi miste venner? Fordi at det her bliver rigtig grusomt. Så man kommer til at skændes over, at man dør først, når man helt klart hører den anden dø. Og husk nu, i dag er det mennesker. Skal vi også gøre det igen i morgen? Yep. Jeg putter lige hurtigt. Og vi kunne også gøre det i weekenden. Det kan jo også godt være. Der er bare lige en dag, hvor jeg måske lige skal noget. Ja, I rimelig lang tid. Det gør ikke noget, så gør det med den anden. Du behøver sikkert være den, der skal være der fra hele sæson 1. Vil du høre hvorfor? Jeg skal bare lige til fodboldstævn. Skal du? Ja. Dejligt. Og så er det mennesker den her gang. Jeg har en rigtig god strategi. Det har jeg også. Og det er ikke at snyde. Hvad er det? Det siger jeg da ikke. Er det gør dig lov? Ja. Det må du ikke. Det må jeg da godt. Det var at snyde. Nej jo, jeg skal jo blive ramt af et menneske. Du skal dø helt til et menneske. Hvor er der mennesker hen? Hallo? Jeg er allerede landet. Ja, har du? Er du? Så skal du bare finde en person, du kan dræbe. Der er nogle personer her. Der er en shotgun her. Dræb mig! Man skal dræbe mig. Der er nogen, der er i gang med at åbne en kist. Dræb mig. Det er der ikke på mig. Dræb De mig. mennesker er helt væk. Ja, man skal skyde mig. Skyde mig. Dræb mig. Ja! Let's go! Nej, jeg tog liv. Jeg skal lige pickaxen. Let's go, Malte. Hvad? Altså, jeg kan jo heller ikke gøre noget for den menneske. Det kan jeg ikke ramme mig. Jeg sagde jo, at det her bliver rigtig grusomt. Jeg kan ikke gøre for, at mennesket ikke kan finde ud af at ramme og bare handy. Nej, du skal bare lande i en stor by. Det er ikke så svært, Malte, at finde personer at dø i. Jo, det er. Især når man er handicap. Sådan noget skal du ikke sige, Malte. Så vil du godt, at den her serie ikke bare kan blive fjernet. Tænk lige over, hvad du siger, hvis du gider gerne at være på internettet. Men det er jeg. Jeg er også handicappet, så... Hvorfor er du det? Jeg blev født med det. Du er ikke handicap. Ja, jeg har nogle handicap. Jeg er ikke handicappet. Jeg går ikke på rullestol. Hvad for nogle handicaps har du? Jeg har autisme og ADHD. Det er ikke handicaps. Det er diagnoser. Der er forskel. Ja, men når jeg har de her diagnoser, så føler jeg, at det er handicaps. Okay? Hvorfor? Når det kan du ikke sige, når det ikke er. Sådan forkert børn mit hoved. Jeg sagde jo, det her bliver grusomt. Jeg er ikke god til bøvs. Nej. Jeg mangler bare lige at finde en mere person. Hvor vil folk lande? Jeg kigger, når folk går ud af bussen. Ja, folk går ud af bussen der. Altså stop. Jeg går efter ham her. Han ser ægte ud. Okay. Men så er det godt, jeg lander lige ved sådan en sweat. Og ham her, han er ægte. Hvor vil han lande? Ham har spillet for 3 år siden. Hvor vil du lande, der? Og der er mange, der lander her på marken. Dræb mig. Dræb mig. Lille møgunge. Jeg pickaxe. Pickaxe mig. Lille. Mennesket gider ikke at pickaxe mig.
Hvad gav med den her lobby, Esther? Ja, så Ungen er er H, mand. igen. Ses Menneskerne er H-ord. Ses i næste episode. Hej.